Blue Voice Studio har blandt andet produceret Jørgen De Myhus og Lars E. Carlsons Tak for værnetiden. Dansktopsanger Flemming Vave producerede og indspillede sin radiosingle i Blue Voice Studio. Tak for hver en time. Tak for hver et smil. Vi har også produceret Jonathan 2012, Lizzie's People og Morten Remer. Jonathan, giv aldrig op. Glem din nederlag. Kærligheden. Tobias og Marcel, kendt for X-Factor. Sammen med Back to Backs forsanger Morten Remer. Solist Niels Gerlev har også produceret musik i Blue Voice Studio. Blandt den her kærlighedsduet sammen med Maja Rømer, kendt fra TV2, Scenen er din. Med titlen Jeg elsker dig. Vi har også haft besøg af Lotte Rishøj, som producerede en skøn duet sammen med Flemming Vave med titlen Du er nummer et for mig. Du er nummer et for mig. La, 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 la. La, la, Kim Larsen og Frans Beckerlis Solsorte Vej er også produceret i Blue Boy Studio. Den sidste, du skal høre, er en musikproduktion til Danmarks Radio og det danske Melodi Grand Prix, Anders Munk og Broderskabet Vil Du Vække Mig. Ja, vil du vække mig nu, hvis du kunne, og tag mig op, vis mig vej, lille du. Alt, hvad du har hørt på denne musikfil, er produceret i Blue Voice Studio. CD-produktioner, airplay, radio, web, reklame, demoer, mail eller ring. 24 87 95 10. Vi glæder os til at producere musik for dig.